Det er fint nok. Altså prøv måske at rejse sig op og gå lidt rundt. Se hvad hun så. Ja, fint. Ja, det er godt. Ja, vi skal lige tygge dem. Sådan. Fint. Ja, det var godt. Jamen, det er rigtig fint, for det giver hende noget balance, og også en følelse af, at man har kontrol over situationen, så hun får noget selvtillid. Rigtig, rigtig fint. God til det. Dygtig. Lige ved at hoppe op, ligner det. Hvad hvis du tilbyder, at hun skal lave target på din hånd oppe på bordet, så hun sådan næsten ikke kan undgå andet end at gå op? Det er mange ting, du har i gang jo. Jeg sætter store krav til dig, kan du nok se. Ja, fint. Ja, godt. Ej, det er også lidt svært at komme op på det bord der, faktisk. Ja.